Velkommen ombord på Leonora Christina, der er bygget i Australien som en af verdens største katamaranfærger. Den er 113 meter lang og 26 meter bred. Du kommer til at sejle med en hastighed på 40 knob, eller næsten 75 km i timen. Overfarten tager ca. 1 time og 20 minutter. Færgen er bygget i aluminium og drives frem af 4 motorer med hver 20 cylindre, der i alt yder 50.000 hestekræfter. Færgen har plads til 356 biler og 1400 passagerer. Der er stort salondæk og brodæk ombord. Sikkerheden ombord er meget vigtig. Personalet er uddannet til at håndtere redningssituationer. Men det er også vigtigt, at du selv er klar over, hvad du skal gøre i tilfælde af en nødsituation. Hvis en nødsituation skulle opstå, vil det altid blive varslet over skibets højttalere med 7 korte og 1 lang tone. Redningsvesten findes under sæderne. Tages ud således. Sidder du på en drejestol, ligger din redningsvest under sofasæderne. Over hovedet. Mavebæltet omkring. Klik. Og stram til. Nu skal vi blive siddende og afvente nærmere information. Det er dog en god idé at orientere sig i evakueringsplanen og se, hvilken farve din samlingsstation har. Hvis du bliver bedt om at forlade skibet, er der adgang til redningsflåderne fra 6 samlingsstationer. Hver samlingsstation har et nummer og en farve. Gå til det anviste område og følg besætningens instruktioner. Tak. Børnevest til dig. Får vi her ved samlingsstationerne. Nej. Om med den her. Og klik. Og strammer vi til. Kom. Ekstra redningsveste udleveres af personalet. Og en vest til dig. Hvis droppen omkring livet ikke kan nå, kan du få udleveret en større vest ved samlingsstationerne. Babyveste fås også ved samlingspunkterne. Hjælp hinanden, så alle får en redningsvest på, før I skal i flåderne. I familieområdet er der altid mulighed for at prøve babyvesten. Jeg hernede bliver siddende, og jeg er i midten her. Sidder du på brodækket øvre dæk, skal du følge besætningens anvisninger, når du skal i redningsflåden. Samlingspunkt 5 og 6 ligger bagerst i skibet. Og du skal have skoene af. Spidse sko, højhælede sko og sko med spænder kan ødelægge slisken, når I kører ned. Sid oprejst og brems med hælene mod siden, når du glider ned af slisken. På salondækket er der bistro og shopområdet med mulighed for at købe mad og drikke. Børnene kan lege i familieområdet, og det er også muligt at nyde sin medbragte mad ombord. Fra begge dæk er der adgang til det fri. Vi fra færgen ønsker alle en god rejse.